Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Moberg Carlsen. Tykosen kommer med ham. Moberg Carlsen. Ah, hvor er det godt lavet. Hvor er det et perlemål. Jeg synes, der er mange, som har bidraget med positive ting. Vi har fået mange mål fra forskellige positioner op foran. Og også efter omstillinger, så jeg synes, at vi har fået gang i den i de sidste tre kampe, kan man sige. Selvfølgelig halvdagen lidt i de to første, men ellers er vi kommet godt fra landet, hvad det er. Joshua John, alene med Kanstrup. John, skal han gøre det til 2-0, Joshua John? Ja, det skal han! Det er jo offensivspillere, der har lavet alle 8 mål. Hvad betyder det for konkurrencen på pladsen? Jeg tror, det betyder meget for det selvtillid, at de får gang i målscoren. For holdet er det jo også vigtigt. Det er jo dem, som får chancerne typisk i en kamp. Så det kan jeg kun se som positive ting, at de scorer og mange. For konkurrencen gør det jo, at vi har flere strenge at spille på. Men hver kamp er jo forskellig, så vi måske bliver presset til, eller tvunget til, eller fristet til at spille blande kortene lidt i løbet af de næste kampe. Men det her, det er godt. Kigger lige op på Girard, og så laver han den her rigtig smarte finte, får den spillet ind. Og Joshua John laver sit fjerde sæsonmål. Han lavede 8 i sidste sæson, hollænderen. På samme måde som det påvirker ens præstation og selvtillid, når du ikke får scoret, så gør det også den anden vej, når du endelig får scoret. Og det er de ting, vi skal få forstærket og arbejde med, sådan at vores angribere også kan blive ved med at have den trygghed og selvtillid, som giver mål til holdet. Ydersiden mod Peter Nyman. God bold ind der! Stadig Malmvist, han så kommer og scorer inden.